Føtex, fordi vi skal lære at spise sundt. Og her har vi Lise. Kom, Lise. Og hende skal vi lære at spise sundt. Så vi går i gang nu. Nu. Lise, har du et bud på, hvad du tror, der er sundt? Kom, vi følger med i huset. Det er meget forkert, Elise. Elise, du kan spise noget mere fisk. Fisk 2 gange om ugen. Det er, hvad de siger. Se selv, 2 gange om ugen. Det bliver rigtig godt for dig. Tekster sig, vi gør mere for dig. Og Elise, som er begyndt at blive sund. Det skal hun til at gøre hver dag. Fedt. Elise, som ligesom før billedet. Elise, du er blevet sund. Ej, så han bliver så tynd. Ja, og du står og spiser banan. God livsstil.